Halløj, og velkommen til, og god efterårsferie, tror jeg. Har I ikke alle sammen det efterhånden? Er det ikke den her uge? Jeg ved ikke, om det er sådan noget ligesom... Næh, hvordan er det? Nej, det er vinterferien, der sådan er lidt forskellig af påskeferien, tror jeg. Nej, det er også det samme. Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg er ferie de fleste af jer. Ellers må jeg lige skrive, hvis I ikke har. Men dag, der spiller vi noget footnote, og det gør vi sammen med Billy. Det er lidt sådan, hun har været med. Hun har ikke været så hype på Fortnite her på det sidste, men jeg fik en logget til at spille lidt, og det var dejligt. Og jeg får unlocket ham her, Tony i sølv. Jeg spillede lidt med ham i går i det der creative, men det var meget lidt. Han synes, det er mega fed. Jeg synes dog, det er ærgerligt. Nu kan vi lige lave den her. Han ser mega fed ud som Iron Man i sølv. Det skin, det ser mega fedt ud. Men han larmer af hjulen til, når det er, han løber. Og det er træls. Så jeg spiller altså med ham sådan her. Bare fordi, for jeg gider ikke høre på, at han larmer. Det er simpelthen irriterende. Men ja. Lad os bare komme i gang. Lige en sidste ting, inden vi går i gang egentlig. Det er sådan, at nu kommer der nok en masse Halloween skins. Og kommer nok en ny update i næste uge, kunne man forestille sig. Og så kommer der nok nogle nye Halloween skins. Der kommer nok også nogle af de gamle tilbage. Der har der været, man kan se, Skull Ranger og Skull Trooper og sådan noget her lige nu. Kæmpe reklame for mig selv. Kode kønne, hvis I lige skal købe skin eller noget. Så må I meget gerne bruge den. Og nu skal jeg snakke mere. Nu skal vi bare i gang. Du er åben. Jeg fik en shotgun og en SMG. Oh. Men de havde en shotgun og en AR. Så nu har de begge to en shotgun. Det? Det var hende der ramte. Jeg vil jo prøve begge. Skud, hun har... Ja. Oh. Okay. Nå, det er dem på bilen af. Ja, der er ikke mange. Nej, der havde ikke nogen match. Wow. Nu larmer jeg også bare helvede til, når jeg løber. Det bliver rigtig godt. Wow. Ja. Hun er meget... Hun skal bare lige have en lille nip. Så kan jeg ærgerligt, ikke lige rammer. Sådan der. Ja. Hun har en big pump. Det vil jeg gerne. Kæld på midt. Nej, okay. Nej, tak. Mange tak. Der var to. Jeg er ikke med. En cracked. Næsten. Han er Iron Man, og det ramt. Hun har skudt på mig nu. Ja. Fik mig her. Ej, hader den der Iron Man ting. Den der stråle. Men det der problem med Stark, det er meget sjovt at være der, for der er så mange mennesker. Men man har ingen meds. Ja. Hvad laver han? Okay. Lige her en blød landing. Ah, what? Woo! Okay, det kan man også flyve langt med det der. Fair nok. Og han gør sig kompagnet. Og så lander, han lige en lag. What? What? Han er her. Ja, det er hekse der. What? Han er hvid, ham der noget. En har 1 HP, en nok. Nej, jeg ramte dem ikke, No. Det synes jeg, der er hekse der. Bag bag dig også. Det. Jeg tror, der er en af det blå hus. Ja, blå hus. Ja. Det. Nå. Du kiggede, det lejede lige, du kiggede væk. Det gør jeg også, men jeg kan sætte ud af rundt. Nå, okay. Og så er det nogen, man ikke kan bygge sådan 5 meter ved siden af. Det giver jeg hat mening, det her. Jeg bruger cirka 2 timer på at fange den dumme fisk. Men det var så også efter halvanden time, jeg fandt ud af, at den kunne vist kun fanges i agency. Så wow. Så der havde jeg lige spildt lidt tid. Så wake det jo... up, OBS! Ramte 916. Så tak. Må de jo lade være. Han står bare ud i. Han er fuldstændig glad. Okay, og nu byggede han. Er den anden i busken? Okay. Han var med mig. Han har også ramt 116. Han er nok. Det er også. Ja. Det var ikke meningen. Så den der big pump han havde, den vil jeg gerne af. Nu skal vi lige... Ja godt, du løber bare. Jeg har en flopper til dig. Ja, men han skyder efter mig! Ja, det har jeg ikke rigtig noget til. Der er nogen andre, der er efter ham. Okay, han kan ikke finde noget først. De andre, de er... Hun ligger lige der. Det er fint. Kan du komme herovre? Plaske. Hvorfor giver han lov? Har du dræbt ham? Nej. Nå. Han begynder at skyde nu. Han er her nu. Han er død.
Han har medkit til dig. Han er helt sjovt, ham der, der... Ham der, der var cracked. Den anden, han hoppede med crashpads. Han er lige ved dig. Han er locked, ham der. Åh nej. Den anden, han er lige omkring os. Han... Ja, jeg kan simpelthen ikke. Han er cracked. Jeg kan simpelthen ikke. Jeg forstår ikke, hvad han laver jo. Cracked. Ja, 99. Nice. Hej. Hvor er du henne? Ja, her. Det har de. Ham den er cracked, den øverste. Ja, ham er han Da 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 da. If you wanna be my lover. Og ja, de har bullybombs. Wanna get with my friends. Passive love style. Nej. Han? Lav. Ja, de har bullybombs, de har siddet i serien. Ej, jeg kom igen. Jeg ramte den sådan tre gange. Ja. Jeg tre gange. Ja. Han er død. Han er nok. Ham den stak af lidt. Vi ryster vel lige ham, ja. Shaky shaky, han er. Jeg havde en shotgun, han er please. Hello. Nice. Han havde ikke en shotgun. Det gør jeg lidt længere herovre. Er de bare i normale... Ja. Det er, ja, men det er nemmest at få som en drop, altså bare floor loot. Der er en floor loot der, men det er ikke sådan en. Nå, hey, okay. Det var nemt. Dejligt der. Det er synkronsvømning. Whee! Whee! Cute! Hvad er min boks? Det var lidt akavet. Der er ikke flere skud i min, ja, han får masser af healing nu. Børn, hvad gør vi? Panik! Oh, du fisker ud. Okay, ja. ja. De har meget healing, kan jeg fortælle dig. Synkronsvømning! Why are you running? Åh, ja. Jeg forstår ikke noget. Han er nødt til dig. Jeg har mig ingenting. Gør jeg heller ikke. Han er cracked. Han kan ikke. Jeg er for mig. Godt lavet. Tak. Chop, chop. Og der er lige et punch card. Det tager flopper. Har du fanget sådan en? Hvad gør den? Den er ligesom en flare gun. Så den, men den har også kun 1% chance. Nå, fanget. Ja, så det var den ene af de sådan sjældne. Så mangler du for mig der sådan. Ej, han er så low ham der. Nej, jeg må ikke da min ven, det der flopper. Det gør han nok. Okay, what? Hallo, dommer. Kan vi lige få en vare på den der? Jeg kan ikke mine her, eller hvad? Jeg kunne ikke. Det var ham her, der snipede dig. Nå, det er set trappen. Jeg får bare lidt Okay, så får jeg sådan en big pump. Okay. Ja. Okay, girl, lad os se. Ja, det er ikke så dumt. Jeg har ham fanget. Giv mig. Tak. 220 lige i skallen. Min ven, der er fisk ikke af en. Okay, når man fanger to, er jeg ret hurtig. Ja. Og det er også 1% chance. Jeg vil have midas. Ja. Kan jeg se dem også så? Det ved jeg ikke, jeg har... Det kan jeg godt, ja, okay. Jeg har en LMG. Den kan vi ikke se. Ham er han ligger med, ja. Ham vil bare... Wow! Der er en af crack. Ja. Han sidder lige derinde. Bare rolig, du kan... Og der er engang en reboot-vane. Nå, nej. Okay, så må jeg tage din fiskestang med. nej, fordi... Nå ja, det skal være her. Jamen, så tager jeg din shotgun, eller den her med, så. Nej. Ja, der. Det er så ikke så fedt. Det er lidt fedt. Det er ikke så fedt. What? Fuck, du er blevet smadret. Kæft, jeg er blevet smadret, ja. Og du har trappen. Nej, de er så mere end en. Ej, vi er tæt på. Jo, vi er ved seng. Ja, det er faktisk imponerende, at jeg rammer den der så tit, når der ikke er noget musik på. Jeg trykkede bare selvfølgelig. Jeg kiggede engang på dig. Du holder ham nu, med Samit kan jeg. Han kommer op. Han er ved. Han er ved igen. Dommer. Han er nok. Han er død. Nice. Det gik jo perfekt. Nej, det var en AI. Nej, det er det ikke. Jo, det var det. Det var det, okay. Det fik jeg mist.
Det er fordi, der skete noget, men det var mig, der mistede min disguise. Så står en lige derinde. Hvad fanden laver den dør her? Det er lidt spændende. Nej, de har ikke åbnet den. Nå for fanden, de sidder nede og venter på, at der er nogen. Men jeg har ikke kortet. Nej, det er heller ikke. Altså, dem må hun have haft. Dem er vi lige dræbt. Ja. Men hvor hen herovre? De tager helikopteren. Nå, ja. Det er fint nok. Det er Ludela her. Get fucked, kid. Nå, det er fint. Nå, wow. Der er to biler. Det er ikke meget gange her. Kom, jeg vil lige skal lege med dem. Ja, det går, det bliver nødvendigt. Rammen 1,72. Okay, igen. Jamen, den anden er hoppet væk. Okay, han er bare på fuld i mellem ham her. Ja, sådan der, jeg har. Nice. Han har en, der er mange match fra. Det vil jeg gerne have. Det var en rigtig mange match. Nå, det var... Storm. To katte. Nå. Fuck, de er mange match. Det er fed. Også... Nice. De havde rigtig mange match, eller havde den ene for røde kortet også, ikke? Jo. Bygger vi lige et fort her. Ja, du! Nej! Ah! Men det er personer? Ja. Ah! Du var cracked. Fucking bitch! Det var sikkert makkeren til den anden. Ja, jo, det var fordi hun var også hende der, det skændte der hende den anden. Så hvor sad hun her? Jeg har ingen idé, men jeg var lige pludselig... Jeg var ved at bygge et fort, og så får jeg bare en boogie bomb i hovedet. Jeg har ingen idé om, hvad fanden... Bare en hej. Den... Har ikke set noget. Håber vi. Hvad er et bål? Dem er helt glemt. Jeg tager lige en chest her. Okay, der er også en midkit. Der var ikke en chest, en lamp. Nå, nej, det er træt. Snydt! Det bliver tough for dem, der skal herop. Ja. Yeah. Man får faktisk mange mats. Jeg ramte 1,28. Har de nok heller ikke... Hvor på den anden? Ja, det er også lidt det, jeg tænker. Jeg har prøvet at komme op. Han er oppe. Ja. Fragget den ene. Han er meget hvid, så. Nok. Ja, de er sammen. Han er lige under mig. Det var ikke ham, Iron Man har med. Han har snipet mig, okay. Popper lige noget skjold. Andor, det går rigtig godt for os lige nu. Simpelthen. Jeg prøver lige noget med skjold. Nå, okay. Veldig nice. Det er godt, du lige kan synge, for jeg kan ikke høre musikken. Ja. Så kommer jeg lige her. Nej! Vent lidt. Vent, nej. Vent. Sådan! Kæmpe heks.